Prøv at lade mig. Så er der bare rester af ild. Skal I have en parfume mere, dem der? Skal I have en? Nej, det er okay. Er du på, Bench? Ja. Er det film? Så skal bare ikke skyde over mod mig, vel? Vil I have en night vision eller bare almindelig? Nej, det er bare kom op. Griv. Pas nu på, tøsen. Hvad var den våd? Ej! Noget fri for tyr! Pisse tårligt, det er lagt med bål! Totalt boldmongol, mand. Ej, det var det grib! Den mest velduftede brændte kun. Hallo, Dennis. Dennis, pas nu på fingrene også, når du tænder, ikke? Prøv at se, der er ild i dine fingre. Du er ikke fedt, meget! Så tager du samme hånd, mand. Det er rigtig smart, det der. Prøv det. Nå, hold. Sluk lige det kamera, det er kraftigt, det er varmt. Ja, så bliver det. Griv lige en gang på. Jeg har en god idé. Skal vi ikke sætte en ildkugle i hjørnet på vandet? Seriøst, det er Du kan så lige til hans kugle der. Jeg lugter. Hvem lugter? Ej, lad nu være. Det kan også blive for smart, ikke? Det står også med fingrene. Hallo, du ild. Det er på fingrene også. Jeg griber. Det lyder altså meget fedt, det der, det gør. Prøv at høre det der. Kom nu. Den går ud. Din kælling, mand. Du har fat i den. Det er du, mand. Nytårsaften. Er det noget, vi skal snakke om, eller hvad? Jeg nåede også kun lige at bukke mig før, mand. Hvad sker der? I skulle stille ikke. Du er pisse stort til at lege. Prøv at se hans fingre. De er for smurt ind i det der, mand. Der er lige i fingrene. Du har ind i mine fingre der. Du skal se, den skal forme perfekt, ikke? Okay. Wow, shit. Du gør det ikke igen. Prøv at se kluderne stige op heroppe, mand. Hvad sker der? Er I ved at være færdige, eller hvad? Her, så har I et sæt hver. Så er der gået på night vision. Okay. Den bedste gave, de kan få. Brandfarlig væske og så en lejr. Hvorfor laver vi ikke en rengøringspumpe? Hvad sker der derovre, mand? Okay også. Det ser faktisk meget fedt ud, når jeg kører på night vision, det der. Lad os da passe på, ikke? Okay, I er jo sindssyge, jo, ikke? Har mor ikke lært, at jeg ikke må lege vild? Lad mig også være med sig. På land. Så godt, John. Men ja, så godt. Ja, du skal ikke blive bange, hvis der kommer en ildkugle ind på værelset. Eller hyld dig lige dine kugler. Du var nok låst døren. Jeg skal nok hente morgenmad i morgen tid. Ja, cool. Dennis, skal du have en lejr? Jeg vil gerne have blødkogt æg, og jeg vil gerne have scrambles. Jeg kan ikke se noget på kameraet, I står helt stille med ryggen til, mand. Det er en dårlig kugle. Jeg er så bedre med det der night vision, det kan man se der i lige også. Ja, ja. Kig bare her. Hallo, er her. Ja, psyko, mand. Ej, kan du ikke slappe af derovre, altså. Det er en mandeleje, det der. Så siger jeg, går det lige dernede. Jørgen, jeg vil godt bytte, det skal... Jeg står og holder øje med politiet også, de der blå blink, de kører rundt med. Altså. Det var det sjovt, men du også er ind. Og hvad laver du? Ej, du er syg jo, mand. Nu skal jeg ikke være med hende der, okay? Nyla. Jeg er ikke så glad for militær alligevel.
Jørgen, den her. Så lige for alt at slukke, inden vi går ind, ikke? Jeg holder biler. Det var ikke mig. Jeg sørger lige for alting at slukke, inden vi går ind, ikke? Jo. Jeg kan ikke blive bedre, mand. Så er det sidste gang. Siger du? Det er i hvert fald en af deres fingerskab bagefter. Er det lak, eller er det parfume? Det er parfume. Nå, du sparer ikke på den, hva'? Så lige rulle den godt sammen, gang. Er du med på at gribe den her fætter her? Bål i fingrene. Hvis du tyrer efter hovedet, som du plejer, så er jeg sgu nok ikke. Så synes det kedeligt. Brænd ikke til den, mand. Røg håret lige. Sgu lige meget. Passer på pølserne, ikke? Du er ikke lige til den rigtigt. Så tror du nytårsaften, mand. Nej, nu stopper I med, I gør. For helvede! Der er altid en eller anden i. Nej, ikke ind i, for fanden. Nej, det der. Hent og vand. Er I klar, hvor hurtigt det går, det der? Er I klar, hvor hurtigt det går? Skal du ikke stå og optage, jo, for helvede? Jeg er jo... Er vi Du enige om? snakker om at søge på næste brandvæsen. Halleluja, mand. Jamen, jeg sætter den ned. Du skal da ikke lige drikke det der. Det skulle lige være sådan en flaske spiritus. Er vi enige? Er vi enige om, vi stopper nu, eller hvad? Først de begyndte. For satan. Altså, jeg ved, hvor hurtigt det går, så jeg er begyndt at blive nervøs. Og du har ikke nogen bevis? Jeg har masser. Hvad, vil du se beviser, eller hvad? De tabte en om på hækken, og så sagde det bare... Så var det bare hele vejen. Jeg skal lige have alle med. Jeg var ikke med. Jeg var ikke med. Også brænde med jorden derinde. Nå, vi stopper nu, okay? Jeg tror ikke, du skal regne med. Lad nu være med det der. Det er ender ganske galt. Ikke hent. Det ender galt, det der. Det Ikke op i væk hækken. fra busken. Jeg tager den ikke i busken, jo vel? Ja, der kommer altså også mennesker gående derude på det der. Nå, så tager vi sgu da op til at kaste den ud til dem. Ja, lad nu være. Gør du ikke? Så du tør ikke. Og jeg slukker altså nu.